KB Film er taget til Krosten til åbning af den nye renoverede Netto-butik, som nu er blevet Danmarks største i Ulsnæscenteret i Krosten. Det er første åbningsdag efter renoveringen i dag, så folk strømmer ind for at se den nye store butik. Ved siden af den gamle Netto lå Broager Sparekasse, som lukkede. Det købte Netto så og udvidede deres butik. Jeg har lige været ude.